Så barometer. Nå, det siges ude i byen, at det er mig, der er i stand til at fordoble mine tænders størrelse ved hjælp af tånegle. Hvis der er nogen, der kender nogen, der skal til Herning, så giv mig et kald. Ikke? Det må man godt lige tænke lidt over, så. Kære barometer, jeg fik lige en ustyrlig lyst til at benytte lejligheden til at fortælle alle om min smerte. Smerten i min sjæl, i min tekop og i mit blå sengetøj. Jeg føler mig som melankolsk. Det er som om jeg er så anderledes. Mester Aladdin siger, hvad kan jeg gøre for dig? Jeg kan tage bestilling, skrive ned, du har aldrig haft en ven som mig. Hvor er I? Ude i mørket, ude i dybet, jeg leder i dybet. Man benytter sig generelt på lidt af Jeppe Lyne. Bagom. Så vil du læse noget om kærlighed? Kan jeg tage den næste? Kærlighed, det er så smukt. Kærlighedsfrødet, der forsvandt. Jeg forstår intet. Jeg er tom. Og ved at springe til forvirrede følelser. Alt er blandet. Mit indres farver er som de sabis, vi spiser om sommeren. Et mix. Sabis, det er bare de bedste. Jeg spiste en gang 100 sabis i træk og fik det rigtig dårligt. Siden da har jeg rørt det stadig. Jeg kan godt lide sabis. Jeg spiste en gang 4 sabis i træk. Og så fik jeg det rigtig dejligt. Tak for hjælpen, sabis. Hvad synes du, det smager af? Kom ind. Kom ind. Ja. Nå. Nå, kan du spise videre så? Nå. Når jeg nu allerhelst vil bede dig holde af mig, så jeg ikke vælter i stormen. Hvorfor stiller jeg mig så på det højeste og udsatte sted, hvor du ikke kan nå mig? Ja, det ved jeg da ikke. Det ved jeg simpelthen heller ikke, altså. Jeg kom fra Nia. Jamen, nu må han da til at beslutte sig, eller hun eller Kan han. så komme videre? Alt, der var enkelt før, er nu en gåde. Et uløseligt spørgsmål. Alle de ting, der var mig. Alle de ting, jeg elskede at tænke og kunne lide. Og at synes, virker nu så fremmede. Alt det, jeg før foragtede, eller aldrig troede, jeg skulle få, er nu væltet over mig. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg føler mig som en læge, der igen skal til at bortoperere sig selv og sine følelser, men i stedet for sit lægestyr finder et blomsterfrø til kærlighedsblomsten. Nej, det er så smukt, det er det, Thomas. Jeg forstår det jo ikke. Jeg synes, det er smukt, det er kærlighedsbrød sådan. Det er sådan en smuk Jamen, hvordan tanke. man kan da ikke operere sig selv væk. Med brød. Kærlighedsbrød. Man kan da altid operere. Nå, det er også lige meget, du skal videre. Jeg er bange for, at jeg i panik og overraskelse kom til at sluge frøet. Det er inde i mig, men jeg kan ikke nå det. Vil du stadig lede med mig? Ja. Ja, jeg tænker så lidt, hvis man kommer til at sluge et blomsterbrød, tror jeg så ikke, det er sådan ligesom 4 nævner. Værsgo. Hej hej. Mester Aladdin siger, hvad kan jeg gøre for dig? Du kan tage bestilling, skrive ned, du har aldrig haft en ven som mig.